Hvad mangler Gedser? Motocrossbane, BMX-bane, noget som de unge kan beskæftige sig med. Hvem skal lave det? Frivillige, politikere, beboere. Altså de steder, hvor der er plads til det. Mudderbaner og sådan noget. Hvordan kan vi selv lave det? Som jeg lige har sagt, nogle steder, der ikke bliver brugt, så man kan grave nogle huller, og så er der hop. Hvad mangler Gedser? Gedserby, den mangler nogle større butikker, flere butikker, tøjbutikker og lidt shopping til at trække nogle flere turister til, så vi kan få dem op fra Marielyst. Hvem skal lave butikkerne? Hvem der skal lave butikkerne? Nu har vi jo for eksempel her Tolkcaféen, sådan 2 udefra kommende fremmede mennesker, som kommer til at starte et helt stort projekt. Det skal vi have lidt flere af. Så det skal helst være udefra kommende mennesker, men selvfølgelig også folk fra Gedser, der ikke har noget at lave. Hvordan kan vi selv lave butikkerne? Hvordan vi selv kan lave butikkerne? Få en bolig, få en god idé og et lejemål, så er der særligt det. Det tror jeg er bestemt på. Hvad mangler Gedser? Hvad Gedser mangler? Det er jo svært umiddelbart at svare på. Vi mangler vel blandt andet noget vandrehjem og sådan noget, så vi kunne have noget campingplads. Ja. Hvem skal sørge for at lave det? Ja, det skal politikerne jo. Men det er jo borgerne i Gedser, der skal kæmpe for. Vi har is i jeres mælk dernede. Hvordan kan vi selv lave det? Hvordan vi selv kan lave det? Ja. Ja, det er jo svært at lave, fordi det koster en masse penge. Så det er jo noget med, at vi skal have politikerne gjort opmærksom på, at de skal bruge nogle penge på Gedser. Hvad mangler Gedser? Gedser, det mangler en parkourbane, så de unge kan hoppe lidt rundt og sådan noget. Hvem skal sørge for at lave det? Ja, det skal de frivillige og Gedsers beboere og sådan noget. Hvordan kan vi selv sørge for at lave det? Som jeg sagde før, de frivillige og beboere. Og så alle dem, der har lyst.